og velkommen til It Works, en forretnings- og en produktpræsentation. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der sidder derude med måske en wrap om maven, mens vi sidder her og fortæller. Det ved vi i hvert fald, der er nogen, der ligesom har praktiseret, fordi nu er det jo så heldigt, så den præsentation, vi vil vise jer nu, den var nok en lille halv times tid, hvilket jo egentlig passer med hurtigheden på virkningen på vores produkt, Body Wrappen, som vi vil fortælle lidt mere om. Men jeg vil lige starte med at præsentere mig selv. Mit navn det er Helle Holm Hansen, og jeg har arbejdet med It Works siden den 1. februar, hvor vi åbnede i Danmark. Og det har været rigtig spændende. Der er nogle gange, så vi nok kender fra ens liv. Det er en gang imellem, så går man og tænker, er det noget, man skal gribe chancen og gå i gang med? Og det var noget, jeg stødte på, som sagt, sidste år, hvor jeg sidder på nettet og kigger lidt rundt og støder på It Works produkter og støder på deres før-efterbilleder og tror faktisk ikke en disse på, det virker. Jeg tænkte, det er fis og ballade. Men måtte jo så sige, at jeg blev lidt nysgerrig alligevel og finder så ud af, ved at jeg får en pakke hjem til at prøve, at produktet det virkede faktisk. Alligevel var jeg jo ikke helt sikker på, om det nu var på grund af den dag, jeg tog det og alt det vand, jeg drak og hvad det nu ellers kunne gøre. Måske at jeg fik resultat, men jeg prøvede jo at fortsætte til pakken, den ligesom var slut, og kunne udmærket godt se, at det her var nok en af de første gange, jeg har været stødt på, at produktet det gør lige nøjagtigt, som de lover. Det er ikke altid, man er vant til det, når det er et produkt, som tilbyder en hurtig og en nem løsning. Men The Crazy Wrap, It Works, det er det, vi kalder det for. Vi har ikke rigtig kunne oversætte det til dansk. Den tossede body wrap ting, det tror jeg ikke lyder så godt, så vi kalder det for stadigvæk The Crazy Wrap thing. Det vi går ud og siger til folk, og det vi går ud og tilbyder dem, det er selvfølgelig at prøve vores produkter. Fordi at jeg tror selv på, at der er ikke rigtig nogen derude, der tror på det, man siger, før man selv har prøvet det. Fordi sådan havde jeg det også selv. Og det er også den erfaring, man får, når vi er ude og holde vores præsentationer, og vi er ude hos folk og wrap dem hjemme, eventuelt i deres egen stuer, at det er sådan, at de sidder og afventer og tænker lidt, kan nu vide, om det er rigtigt eller ej. Men det gode ved det hele, det er jo, at det er jo ikke sådan, at der går flere måneder, før at resultatet det ses. Men vi startede som sagt på det danske marked i februar 2014, hvor vi åbnede officielt. Vi havde egentlig vores officielle præsentationsmøde den 15. marts inde i København, og siden da, der er det altså gået rigtig stærkt. Vi er åbne i flere forskellige lande. I 2001, der åbnede de i USA, og har selvfølgelig derefter forgrenet sig, men det er faktisk først nu her inden for nyligt, at de er begyndt at komme til Europa. Det sidste land, vi lige har åbnet, det er Norge og Schweiz, og det gør selvfølgelig også igen det endnu mere spændende. Vi er også i Tyskland og i Spanien og Sverige, for den sags skyld, der har vi også nogle folk kørende allerede. Og det gør det jo kun endnu sjovere, at man ligesom kan ekspandere med sin forretning ud over de danske grænser. Selve målgruppen for vores produkter er der ikke nogen tvivl om. Det er selvfølgelig alt inden for sundhed og wellness. Vores produkt, vores produkt, The Ultimate Body Applicator, den har vi patent på. Det vil sige, at man kan ikke se den nogen andre steder derude i samme anvendelsesform og selvfølgelig med samme ingredienser. Selve produktet er oprindeligt fra Spanien, hvor det er en spansk læge, der har forsket i nogle løsninger med nogle hudproblemer, hvor han derefter faktisk stødte på lige pludselig at stå med et produkt, der gjorde nogle helt andre ting, end hvad han egentlig havde regnet med. Vores body wrap, den er nem, den er billig, og så er det faktisk sjovt at have med at gøre. Grunden til, at jeg vil nok sige, at det er sjovt at have med at gøre, det er nok mere, når det er, at vi er ude på wrap parties. Det er en dejlig stemning. Men også fordi det er positivt. Der er ingen tvivl om, at de løsninger, vi har på vores produkt, er nok noget, som man søger meget efter. Mange af tingene er noget, man ikke kan klare i et træningscenter, men også hvor det er, at man tit og ofte skal skride til nogle lidt mere alvorlige indgreb, som kirurgi, eller nogen, de bruger Botox, eller hvad det nu kan være, hvor vi faktisk kan løse meget af det med vores 100% naturlige produkter. Som vi ser her, der har vi en meget kort brugsanvisning til, hvordan man egentlig bruger wrappen. Man pakker det ud af den pakke, den nu ligger i. Derefter så går man ind og sætter den på, hvor nu der er brug for det. Vi kalder det for ligesom
target treatment, det vil sige, at man kan gå ind målrettet, ligesom I ser på fotoen. Det kunne være maven, det kan være ryggen, det kan være håndtagene ude i siden, det kan være lår, inderlår, yderlår. Det kan være mange forskellige steder, man føler, at man har brug for at blive strammet lidt op eller tage nogle centimeter. Man kan stort set altid se resultatet inden for 45 minutter. Selvfølgelig er det klart, at vi har været ude at rap folk. Der er nogen, der først reagerer på anden rap. Der er også nogle få på tredje rap, og der er nogle enkelte, der først gør det på 4 rap. Men vi siger gerne, i sådan en pakke raps, vores body applicator, der er til 4 behandlinger i sådan en pakke. Og stort set alle skal opnå en effekt inden for de 4 behandlinger. Vi har også en til ansigtet, den kommer jeg lidt mere ind på lige om lidt. Men hvad er det egentlig, den gør, vores body wrap? Jamen, den går ind, og den strammer op. Den går ind og faktisk glatter ud, samtidig med at den også toner. Den fremhæver hudens naturlige pigment. Den mindsker udseendet af appelsinhud. I kan nok se på det foto her, hvor det er. I kan se især omkring navlen, men I kan se, hvor meget det bulner her på det første billede. Hvorimod, når man så ser på det efter 45 minutter, at det er strammet meget mere ud, glattet ud. Og man kan også se, at navlen den er også blevet meget mere fremtrædende. Der er nogle grunde til, at jeg gør det her. Det er selvfølgelig i de ingredienser, der er i bodywrappen, de har lidt forskellige effekter. Nogle de går ind og strammer huden op. Det vil sige, det kan være løs maveskind, man har. Det kan være, vi kalder dem for mormorarm, der er, de begynder at blive lidt løs overarmene. Det kan være dobbelthære. Det kan være inderlårene, hvor det er. Det også godt kan være svært nogle gange lige at få strammet det helt op. Men sådan nogle ting, det kan den kunne gå ind og klare. Når den mindsker udseendet af appelsinhud, så skyldes det, at vi arbejder med det yderste fedtlag, og der vil den gå ind og rense affaldsstofferne ud af fedtcellerne. Og når du gør det, jamen, så vil automatisk fedtcellerne krympe sammen, og det vil så gøre, at huden lægger sig henover som et glat lag igen. Selvfølgelig er det klart, at der er nogen, der siger, hvor lang tid virker det her så? Hvor lang tid holder det? Jamen, det er selvfølgelig individuelt, fordi det har lidt at gøre med, hvor sundt du lever i forvejen. Fordi selvfølgelig altid affaldsstoffer vil altid hobe sig op igen. Det trænges ind igennem huden, og huden det er kroppens største organ. Så du kan ikke undgå, at det kommer ind i kroppen. Også gennem det, vi spiser, og som nok ikke altid er så sundt, rygning, alkohol, hvad det nu er. Men det er klart, du kan jo forlænge resultatet, både ved at spise noget sundere, men blandt andet også ved ligesom at gå ind og bruge vores produkt. Vi har en gel, der hedder Define Gel, som du så kan gå ind og smøre på, når du ligesom er færdig med din body wrap behandling, og den er med til at vedligeholde resultatet. Der er også nogen, der spørger, hvor mange wraps skal man bruge? Jamen det er jo selvfølgelig afhængigt af udgangspunktet, fordi det er jo klart, at vi er jo ikke lige tykke, tynde, store, små alle sammen, så derfor er det individuelt alt efter opgaven, der skal løses, hvor mange wraps der skal til. I kan se her på det her fotos, jamen der er en, som det er en af de rigtig gode resultater, vi har haft, hvor at efter en wrap, det vil sige allerede 45 minutter efter, har vedkommende tabt 8 cm i omkreds. Typisk så ser vi, at resultatet det ligger imellem en halv centimeter, men helt op til faktisk 15-16 cm på en behandling. Det er så ikke 45 minutter efter, det er typisk gerne 24 timer efter. Men omkring halsen, der har den jo helt klart også nogle effekter, som I kan se her. Der har vi efter 45 minutter, I kan jo nok godt se alt, hvad der hedder her, af både af rynker og hernede omkring, hvordan det nu er blevet minimeret, og det er blevet strammet op. Og den har en virkelig opstrammende effekt. Jeg har set det på mange derude, hvor at jeg har troet nogle gange, den opgave tror jeg ikke, det kan løse. Men det kunne den. Så jeg har fuld tiltro til de ting i hvert fald. Med hensyn til vores body wrap, udsalgsprisen, der må vi lige gå lidt tilbage. Udsalgsprisen ligger på 725 kroner. Vi kører noget, der hedder et fast kundeprogram, hvor man kan få den for 440 kroner, hvor der er til 4 behandlinger i. Men de ting, vi kommer ind på senere med hensyn til, hvordan man handler hos os. Men den går som sagt ind og minimerer udseendet af appelsinhud. Den forbedrer hudens struktur og smidighed. Den er nem at bruge, og den sviner ikke. Det er så nemt, når det er, at man lige kommer sådan, sætter den på, kommer lidt husholdningsfilm rundt om for at holde den på plads, og så kan man nemt have tøj på og fortsætte dagens sysler, hvad det nu er, at man har med at gøre. Resultatet kun på 45 minutter. Stort set alle, de største delen, de opnår et resultat inden for de 45 minutter.
Men ellers så vil jeg kun sige, så er der mange, der oplever det dagen efter, eller dagen efter igen. Som sagt, en wrap arbejder i kroppen i 72 timer, og i en pakke er der til 4 behandlinger, det vil sige, der er sådan set til de næste 12 dage. Og det er vigtigt, at man tager fotos, og man måler sig, inden man går i gang, så man har noget at holde det op imod. For I kender nok godt det derude, når det er for eksempel, hvis det er, man går og prøver på at tage sig. Man synes ikke, der sker noget, og pludselig møder man folk og siger, nej, hvor har du tabt dig, og man står der, nå har jeg det. Man lægger ikke altid mærke til det selv. Derfor er det rart at have derude. Ikke? Det er baseret på 100% naturlige ingredienser. Der er ikke noget hokus pokus i, der er ikke nogen parabener i, eller noget som helst. Men det, der er vigtigt, når man behandler sig selv med vores body wraps, det er, at man sørger for at drikke væske undervejs. Og man skal gerne drikke minimum 3 liter væske i døgnet. Og det er igen for at udskille de affaldsstoffer, som bliver frigjort i kroppen. I ser her formen på vores body wrap, og I ser ligesom, hvor det er, I kan sætte den henne. Men som sagt, den opstrammer, og den toner, og den udglatter. Den minimerer udseendet af appelsinhud. Den forbedrer hudens struktur og smidighed. Den er nem at bruge, sviner ikke. Og resultatet kan ses blot 45 minutter efter. Og det er også derfor, jeg siger, at der er nogen, der er skeptiske. Den eneste måde, man ligesom kan få løst sin nysgerrighed på, eller svar på sine spørgsmål, det er ved at prøve body wrappen. For man kan ikke snakke sig til det her. Man skal mærke det på egen krop. Og især når der er gået de 3 døgn, der vil I nok blive chokeret over alligevel, hvor meget den arbejder efter. Ingredienserne i vores body wrap, som jeg sagde, er 100% naturlige. I kan se her kort liste over de ingredienser, der er i. Der er hestekastanje i, der er grøn te, der er eukalyptusolie, der er tangekstrakt. Hver enkelt ingrediens kan man gå ind og google, og man vil kunne se, der ligger en forskning bagved, hvad det egentlig gør. Der er også efeu-ekstrakt og mentol i, og der er guarana, der er vitamin B. Og det er igen, som jeg siger, gå ind og google tingene, fordi der får man den største forklaring til, hvad det er, hver enkelt ingrediens det går ind og gør. Vi har som sagt en maske til ansigtet også, og den vil jeg nok sige, i starten der tænker jeg, det er lidt underligt at have sådan en maske på, fordi de ser ret sjove ud. Men når man så mærker effekten af det, så har man bestemt ikke noget mod at have den på. Den giver virkelig et boost til ansigtet med hensyn til fugt. Den går i dybden, den går ind og strammer op alt omkring fine linjer, rynker i ansigtet. Huden kommer til at se meget yngre ud, og meget, meget mere skinnende samtidig med. Og så selvfølgelig klart, i og med at den har en opstrammende og løftende effekt, jamen så vil det selvfølgelig gøre, at du netop kommer til at se yngre ud. Men også til folk, der dyrker solen meget. De burde i hvert fald bruge sådan en her minimum hver anden tredje dag. Pakkens indhold, 4 stykker er der i, og igen, der har man den på i 45 minutter, og efter de 45 minutter, jamen der tager man den af, glider resten af creme ud i ansigtet, og så kan man ellers bare fortsætte dagens sysler. Udsalgspris 750 kroner, vi har en fast kundepris 450, og der er som sagt til 4 behandlinger. Vi har også nogle andre produkter, som selvfølgelig igen også er naturlige. Vi har vores Define Gel, som er fuldstændig samme ingrediens, som der er i body wrap. Det er bare en, hvor det er, at du går ind og bruger den, og så bruger du den imellem de forskellige, når du wrapper dig. Det vil sige, at du kommer en wrap på, og så når du har taget den af, så kan du de efterfølgende 2 dage bruge Define Gel, og så kan du komme wrappen på igen 3. dagen. Det er simpelthen for at øge resultatet, men det er også den, du bruger til at vedligeholde resultatet. Så har du Stretch Mark Cream, som er rigtig god til strækmærker og til ar, i og med den får ligesom huden til at trække sig sammen og glatte ud samtidig med. Cleanseren, det er en 100% naturlig, sæbe. Der er ikke noget sæbe i den, men ingredienserne er 100% naturlige, den fungerer som en sæbe. Den fungerer som en dybrensende ansigtssæbe, der går ind og fjerner døde hudceller. Den kan også bruges som barberskum. Og så har vi vores toner, der går ligesom ind og stabiliserer pH-værdien i huden og lukker til porerne og sørger for at efterlade huden glat og skinnende. Og så har vi vores fugtighedscreme, og der har vi dag- og natcreme. Og så har vi vores lip and eye cream, som går ind og fjerner rynker omkring øjne og læber.
Hvordan bliver man kunde hos os? Du går ind, og så signer du op som for eksempel loyal kunde. Der går vi ind og tilbyder, at hvis du kommer i et 3 måneders behandlingsprogram, så kan du valgfrit vælge, hvilket type produkt du ønsker hver måned. Men til gengæld, så ved at prøve vores produkter, giver vi dig så også 40% i rabat. Det er klart, hvis du skal i gang med body wrappen, så vil det være helt sikkert det optimale, og så gå ind og købe 2 pakker wraps hver måned i 3 måneder. Så er der ingen tvivl om, at du vil få et helt vildt flot resultat derefter. Det er fuldstændig op til folk selv, selvfølgelig, fordi der er jo som sagt både en forretningsmulighed, men der er også, hvor man bare kan handle som ganske almindelig kunde. Der er mange derude, der nyder godt af vores produkter. Der er også nogen, der synes, det er rigtig sjovt at dele det med andre via at holde sådan nogle wrap parties. Og udover det, der vil jeg så kun sige, at der er selvfølgelig nogen, der tager skridtet videre og går ind og bliver distributør. Så kommer vi til, hvordan man kan gøre det. Jamen hvis det er, at man vil gerne vil ind og være forhandler, så kan man faktisk gøre det meget nemt ved at købe sådan et business builder kit, som kun koster 795 kroner. Og deri der ligger så en pakke wraps til ligesom at starte det hele på. Derefter så sætter man op sit autoship, det vil sige den automatiske levering, vi talte om, hvor man valgfrit vælger, hvilke type produkter man gerne vil have selv hver måned. Og så kan man gå ind og købe en lille starterpakke. Vi har her en mini booster pack, hvor at den er utrolig billig. Du får faktisk alle de produkter, som du ser her på billedet, til kun 960 kroner. Det her, som I ser her, det er selvfølgelig for alle, som enten bare har lyst til at, hvad kan man sige, forhandle produktet via wrap parties, eller bare gå ud og hygge det og dele det med venner og bekendte. Alle de starter her, uanset om man bare vil holde det i det små eller i det store. Hvis man gerne bare vil være kunde, så koster det selvfølgelig ikke noget at tegne sig op som kunde. Det her det er udelukkende kun for forhandlere. Hvad gør man, når man er gået i gang som forhandler? Det første skridt, det var som sagt, at man går ind og sørger for at købe sit business builder kit og laver sit autoship. Derefter, så hvis man inden for de første 30 dage tegner 4 loyale kunder op, så vil man modtage $120 i det, vi kalder for rabatpoint, kan man godt kalde det for. Fordi når du så går ind og handler, der vil du have mulighed for at betale produkterne med de $120, du nu har fået i bonus for at tegne 4 loyale kunder op inden for dine første 30 dage. Det der sker, det er, når man så går over til måned nummer 2, selvfølgelig kan det jo helt godt foregå i måned nummer 1, det er sådan lidt alt efter, hvem man lige møder, og hvad netværk man har, hvor mange man kender, og hvordan tingene nu udvikler sig. Men det der sker, det er, at så går man ind og så er måned 2, og der vil måske være nogle af de kunder, som man har tegnet op, der synes, de godt vil dele det her med venner og bekendte, og de rigtig gerne vil ud og holde nogle wrap parties, eller hvad det nu er, jamen så tegner man dem op som forhandler. Så tager vi dem ind og siger, ved du hvad, de skal registrere sig med deres business builder kit, de skal tilmelde sig til deres autoship, og så hjælper vi simpelthen de 3 nye forhandlere med at finde 4 loyale kunder. Hvis vi får gjort det i samarbejde inden for de første 2 måneder, så ligger man faktisk allerede på en minimumsindkomst på 2700 danske kroner om måneden. Og det er ret hurtigt. Men ikke nok med det. Jeg ved, gennemsnitsindkomsten per borger herhjemme i Danmark, den ligger på 5.000 kroner til rådighed. Så det vil sige, at det er faktisk allerede 50% oveni, hvad man er vant til at have med hænderne. Så det er jo bestemt ikke dumt. Det kan nok opfylde en hel del drømme derude. Men som sagt, det der så sker, det er, når nu at man ligesom har fået sin forretning sat op, så får man det, der hedder en e-shop. Man får også en back office, hvor man kan følge hele sin forretning. Det I ser her på skærmen nu, det er et billede af ens e-shop, hvor I kan se, at der er et, hvor man kan tilmelde sig, både som kunde eller som forhandler. Der er en shop, hvor man kan gå ind og handle. Der er noget omkring nyheder. Og så er der selvfølgelig indkøbskurven, og så hvor man tjekker ud, efter man nu har handlet. Når nu at, når nu man ligesom er kommet i gang, jamen så er det klart, at vi har jo nogle muligheder for at tjene nogle gode penge. Men hvor man nu ligger henne, og hvor ens ambitioner er, hvor ens mål er, det er meget individuelt.
Og det er også derfor, at det er vigtigt, at man selv sætter grænsen, og man selv sætter målet til, hvor man vil hen med det her. Det vi gør, det er, at vi hjælper og vi støtter hver enkelt person til ligesom at nå de ting, man gerne vil. Som vi ser på det her, nu er det så godt nok lavet i dollars, det er, at man kan jo godt se, at man kan faktisk godt komme rigtig godt deroppe af. Også taget betragtning for, at hvis nu man sådan skal ligge på en løn herhjemme på en 30-40.000 om måneden, så kræver det nok flere års uddannelse. Det gør det jo ikke her, fordi der kommer alle folk ind, uanset hvad de har baggrund, og prøver kræfter med det her. Der er mange, der kommer og siger til mig, jamen jeg vil gerne det her, men hvad er det, jeg skal? Så siger jeg, jamen du skal det, vi er rigtig gode til i forvejen. Det er sladre. Det vil sige, at man skal simpelthen bare gå ud og fortælle folk om noget godt, man har oplevet. I kender også godt selv det der, hvis det er, at vi har oplevet noget godt, så er det ikke fordi, vi sætter os derhjemme helt for os selv og siger tingene. Nej, så skynder vi os jo at ringe og skrive og sms eller slå op på Facebook, hvad det nu er, om det vi nu har oplevet. Og det er også det, som jeg selv siger, når nu folk de sidder der og sender sms'er til hinanden i forvejen, jamen en god måde at komme ud med det på, det er jo lige at slutte sms'en af med at skrive ud, hey, har du prøvet de der nye body wraps, der er kommet? I hvert fald, det er den måde, vi netværker på. I skal ikke fysisk ud og sælge produktet, fordi det gør firmaet. Alt foregår imellem firma og kunden. Nej, det I skal, det er simpelthen bare at sørge for at reklamere for det og fortælle om det. Og det er også derfor, det er godt at prøve det på egen krop først, mærke effekten af det, for når man har gjort det, så vil man også opnå den begejstring, som vi andre blandt andet har, ligesom at sige, hold da op, det er godt nok utroligt. Der er en grund til firmaet, det hedder It Works. Men når I kigger på den her søjle, der er mange forskellige folk. Nogle de vil sidde og sige, hold da op, kan man tjene så meget, og nogle de vil sige, ej, det er helt fuldstændig urealistisk. Og andre de vil sige, det der, det skal jeg bare i gang med, der kom min chance. Uanset hvad man sidder og tænker, og uanset hvem man er, jamen så kan jeg kun sige, at chancerne er ens for alle, uanset hvornår man går i gang, og også selvom dem, der er gået i gang for 2 måneder siden, dem, der går i gang i dag, det er fuldstændig samme muligheder. Produkterne er en stor succes i USA, og de er virkelig også ved at blive en rigtig stor succes i Danmark, og faktisk i Europa også. Så jeg vil kun sige til jer derude, prøv produkterne, og har I lyst til at være med, så grib chancen og hop med sammen med os andre, fordi vi har det rigtig sjovt, rent sagt, og vi er ved at få banket nogle rigtig gode teams op rundt omkring i landet. Vi støtter hinanden hele vejen igennem og åbner op og holder rap parties og forhandlertræninger, som man alle sammen kan deltage på, alt efter hvor man lige bor og hvad der er i nærheden. Alle, der tegner op her, nu står der godt nok 30. juni, det vil så sige, at den er lige blevet rykket til 31. juli, så det vil sige, at alle, der tegner op inden 31. juli, de har faktisk mulighed for, at hvis de inden for deres første 3 måneder når den position, der hedder Diamond, og får en ekstra bonus på $10.000 oveni. Så det er helt op til dig, hvad det er, du har lyst til. Har du lyst til at prøve vores produkter? Har du lyst til at gå skridtet videre og blive forhandler? Jeg er ikke i tvivl, og det er jeg ikke, siden jeg trådte ind og arbejdede med network marketing, for der var jeg godt klar over, når jeg arbejdede med network marketing eller relationsmarkedsføring, som det også så fint hedder, direkte salg, der arbejdede jeg på min drøm, og ikke på nogen andres. Og det er nok derfor, jeg ikke har været ude på det traditionelle arbejdsmarked i næsten 14-15 år. Jeg har arbejdet som selvstændig, fordi jeg så ideen i at lægge kræfterne for at arbejde for mig selv og min familie, end at så gå ud på en arbejdsplads og arbejde på en anden strøm. Så jeg vil kun takke af herfra i aften, og så vil jeg sige, dem der har inviteret jer med til at lytte med, sørg nu endelig for, hvis I har nogle spørgsmål, og så henvend jer til dem, som de kan svare på det, og ellers så ved jeg, at der afsluttende kommer en mailadresse. I er velkommen til at sende spørgsmål ind, hvis I sidder med noget, og I ikke lige kan få svar på det, eller der er ikke lige nogen i nærheden. Så have en rigtig god aften derude, og let's make some happy rapping. Hej hej.